Der er netop været åben hus på Frederiksplads. Et byggeri med 150 lejligheder i størrelsen 2-3 værelser. Desuden nogle penthouse-lejligheder. Det har været en overvældende succes, og der er tæt på udsolgt. Ja, det går forrygende godt med salget. Nu har I åbent hus, ja. Og folk de ser helt forskrækket ud. De siger, at det er næsten solgt, siger de så, kan jeg se. Ja. Jamen, vi har haft et rigtig godt købekartotek, som vi har kørt igennem her de sidste 6-7 måneder. Og der er blevet solgt næsten 2/3 af alle lejlighederne. Og så har vi så valgt her, efter byggepladsen er begyndt at åbne, og holde det første åbent hus i dag. Hvornår er byggeriet egentlig færdigt? For nu er jo nok noget, folk begynder at lægge mærke til nu. Nu kan I se, at der er noget, der stiger. De første lejligheder står færdige 15.10. til næste år. Så der er en 10 måneder til. Og så bliver der et meget højt hus midt i det hele. Ja, det gør der. De laveste ejendom, de starter fra 6. sal af, og så går de op til 23. etage. Nu når man har et byggeri, så har man altid en speciel ting omkring byggeriet. Ja. Hvad er det specielle ved det her? Det er klart beliggenheden. Altså, vi er jo på Frederiksberg, og det er jo helt unikt, at man kan sige, man kan flytte ind i en ny bebyggelse, hvor du har, man kan sige, alle de ting, folk de søger omkring dig. Du har Jægergårdsgade med nogle hyggelige caféer og en beboelsesgade og nogle gode restauranter. Du er tæt på Dok 1, du er tæt på stranden, tæt på vandet. Du har det hele fra dag i dag. Du lever ikke i en byplads eller en byggeplads de næste 10 år. Og det er unikt i Aarhus. Hvordan har du det egentlig med at sælge lejligheder i 2016, for det er jo som om, at byggeriet i Aarhus, det er virkelig eksploderet. Men man skal holde tungen lige i munden lige nu, fordi der sker rigtig meget. Men med Frederiksplads er noget unikt, fordi det har den beliggenhed, der har. Så det kan godt konkurrere med alt det, der laves rundt omkring? Ja, også fordi der kommer ikke andet på Frederiksberg lige nu. Dem, der vil bo på Frederiksberg, men det her, de kan vælge mellem, der er ikke andet. Nede på havnen er der en hård konkurrence lige nu. Der er rigtig mange nye spændende projekter på vej. Frederiksberg er der det her. Jeg kan forstå, at de store lejligheder med 50 kvadratmeters terrasse og sådan noget, de er udsolgt. Ja, det er de. Det er sådan så, at de større lejligheder, der vil folk gerne købe dem tidligt i fasen. Både så de har måske lidt medindflydelse, men også ofte så har de et større hus eller lejlighed, de skal have solgt inden. Hvorimod de mindre lejligheder, jamen det er ofte et ungt par, der flytter hjemmefra, og det er ofte sådan noget, man gerne vil her og nu. Hvad er de mindste? De mindste, de er på par 50 kvadratmeter. Og et ungt par, der skal flytte hjemmefra eller skal flytte sammen, det er ikke altid, de lige har lyst til at vente et år til halvandet, hvis de skal flytte hjem fra mor og far. Så er det noget, de gør nu og ikke venter. Danbolig Aarhus bød på pølser ved åbent hus for Frederiksplads.